EasyIQ har udviklet en integration mellem Google Classroom og deres ugeplan. Og i denne her video skal vi se på, hvordan man ved at skrive en opgave over i Google Classroom kan få den udgivet her under forberedelse. Der er i denne her konkrete ugeplan lavet en kobling mellem Classroomet og ugeplanen. Så når jeg klikker her, bemærk, så ledes jeg direkte over i den opgave, hvor informationen i ugeplanen er hentet fra. I denne her video skal vi se på, hvordan man laver denne kobling, og hvordan man sætter det korrekt op. Når man skal lave koblingen mellem ens Classroom og ugeplanen, så skal man starte med at vælge sin klasse. Og jeg har her fået lov at låne Julies klasse, og faget her er matematik. Det er første skridt. Det næste man gør, det er at gå ned her og sige link til Classroom og klikker her. Så kommer listen op over alle de Classrooms, man har. Og så vælger man specifikt det Classroom, det handler om. Er man lidt i tvivl om, hvilket Classroom det er, så kan man lige klikke på pilen her. Og så kommer man ud på forsiden af Classroom, kan lige se, det var det her Classroom, jeg ønskede at koble til. Den måde, man så vælger det på, det er ved at klikke her, og så siger man link til valgte Classroom. Da det er foretaget her, vil jeg ikke gøre yderligere. Når man så har gjort det, så kommer der til at ligge en ekstra bjælke hernede, og det er direkte link over til Classroom. Der kan godt gå 20-30 sekunder, før man har lavet koblingen, til man kan se det i ugeplanen. Når jeg klikker her, så ledes jeg direkte over på strømmen i det her specifikke Classroom, som jeg har lavet koblingen til. Rent teknisk er den måde, koblingen til Classroom laves på, ved at lægge en bruger ind i Classroom. Og hvis vi skifter over til Classroom her, så kan vi se, når vi går under personer, så optræder der en ny person, som ikke har været der før, nemlig G-Skole Classroom. Det er den, der laver koblingen til det her specifikke Classroom, og det vil der komme på alle Classroom, som man vælger at koble til ugeplanen. Jeg vil nu vise, hvordan vi kan oprette en opgave over for Classroom, så den vises herover på den 20. februar 2024. Jeg har valgt uge 8, da jeg er et Classroom, der bruges af en del elever. Og det første, vi skal, det er, at vi skal over i Classroomet, og det kan vi komme til hernede fra. Jeg skal så over under ressourcer. Og for at eleverne ikke skal blive forvirret, så har jeg lavet et emne, der hedder Morten Støjer her. Så jeg går nu ind og opretter en opgave. Og så er det sådan, at man kan kun oprette opgaver, der har en afleveringsfrist. For at ugeplanen kan vide, hvor opgaven skal lægges i ugeplanen, er den nødt til at vide, på hvilken dato denne skal lægges. Så det vil sige, at man kan altså lave opgaver, man kan lave testopgaver, og man kan lave spørgsmål. På alle de tre områder, der er koblet muligheden for at lave en afleveringsfrist. Og det betyder, at skal man lægge noget materiale ud til eleverne, som de bare skal læse, så læg det som en opgave med delingsrettighederne, alle kan læse og se. Vi opretter nu en opgave, og jeg vil vise, hvilke dele af det, der skrives i Classroom, der tages med over i ugeplanen. Vil jeg opgave her. Giver vi den en titel. Det kunne være, at vi arbejder med brøker. Så har vi noget information til børnene, som de bare skal læse, når de skal lave opgaven. Det er ikke en information, vi ønsker at få i ugeplanen, og den sætter vi også ind her. Og det er i det her tilfælde, vi arbejder i grupper. Og så har vi en information, som vi godt vil have, skal ud til både børn og forældre over i ugeplanen. Og for at den kan komme ud derovre, så skal man sætte det i dobbelt hashtag. Det vil sige, at vi sætter to hashtags i starten af sætningen. Så skriver vi den sætning, vi gerne vil have ind her. Og det kunne være, at I skal læse side 27-28 i grundbogen. Og så slutter vi sætningen med to hashtags. Og der skal ikke være noget mellemrum, så hashtag, hashtag, det man vil have over i ugeplanen, og dobbelt hashtag til sidst. Så vil det blive trukket med over i ugeplanen. Så skal vi have vedhæftet den fil, som vi vil have, hvis der skal vedhæftes en fil. Vi går ud her og finder den seneste fil, klikker den på, og så er det som det almindelige er i Classroom, man kan vælge kopi til hver elev, eller eleverne skal se filen. Hvis det var et materiale, der skulle optræde i ugeplanen som en lektie, så siger man, at eleverne kan se. Så det vælger vi lige nu her. Og så for at den optræde i ugeplanen, så skal der være en afleveringsfrist på, så vi går herover nu og lægger en afleveringsfrist. Og det var 20. februar, vi godt ville have den ind på. Så jeg klikker mig frem til 20. februar her. Så jeg kan også vælge et tidspunkt. Det gør jeg ikke lige nu. Og så er der lagt noget kategori på. Det går vi ikke ind lige nu. Så skal vi huske at lægge et emne på, for det tages nemlig også med. Så nu går jeg ned her, og så vælger jeg den, der hedder Morten Støjer. Her. Sådan der. Så nu er vi klar til at udgive vores opgave i Classroom, og dermed få den trukket automatisk over i ugeplanen. Jeg trykker tildel. Nu ligger opgaven lige så fint, som den plejer her i Classroom. Og tildele eleverne, og så går der cirka 20 sekunder, så vil den kunne ses over i ugeplanen. Jeg er nu hoppet tilbage i ugeplanen under tirsdag den 20. februar, hvor jeg ønskede denne her opgave, jeg har lagt over i klassen, skulle vise. Og bemærk, her står der,
hvad klassrummet hedder, matematik, N4A, så står der, vi arbejder med brøker, det var det, jeg døbte opgaven. Så stod der det, jeg skrev i dobbelt hashtag, og bemærk, det der dobbelt hashtag kommer ikke med herover, det er bare informationen om, hvordan den trækker informationen herover til. I skal læse side 27-28 i grundbogen, og så står der navnet på klassrummet igen, så det har man altså både her og her. Og så står der det emne, som opgaven ligger under. Så hvis vi lige klikker her, så kommer vi tilbage i klassrummet. Så ledes vi præcis ind på den opgave, som informationen i ugeplanen er hentet fra. Der er opgavens navn, som hedder, vi arbejder med brøker. Så er der teksten i dobbelt hashtag, som sagtens kan være meget længere. Og så er der den vedhæftede fil, som kan ses af eleverne og personalet, men ikke af forældrene. Så hvis du fremadrettet opretter dine lektier som afleveringer i Classroom, så kan du nemt få dem overført til ugeplanen helt automatisk og slipper dermed for dobbeltarbejde. Håber, at rigtig mange får glæde af de her nye funktionaliteter og dermed sparer meget tid i hverdagen. Rigtig god fornøjelse.